at sætte ild til lortet. Så har vi sat et termometer i, så det rent faktisk kan følge med i, hvor varmt det er nede i etanolen. I teorien skulle vi meget gerne vise, at kogepunktet, at det vil begynde at boble nede i etanol omkring de 78,4 grader. Og lad os se, om det sker. Vi nærmer os altså lige nu kogepunktet. Jeg ved godt, det er et langsommeligt forsøg, men vi nærmer os noget helt grundlæggende. Vi nærmer os kogepunktet for etanol, altså for alkohol. Vi er meget tæt på 75 grader, så i teorien lige nu burde det snart begynde at boble. Det er sgu da meget hyggeligt af fysik, ikke? Og så hedder glo. Det er skønt.